Kjeld Stenlien Hansen, lad os erkende det. Det er godt, hvad det er forår, men det er pivende koldt. Men det er også et forår, hvor du har besluttet til, at du vil stille op til byrådsvalget i Egedal Kommune her den 19. november. Kjeld, hvad vil du egentlig i det byråd? Jamen, nu kommer jeg jo fra det private erhvervsliv, og jeg mener helt klart, at jeg kan bidrage med noget, som jeg har lært i kraft af, at jeg har drevet erhverv i Egedal igennem mange år. Hvad? Jeg har jo beskæftiget mig med entreprenørvirksomhed, og jeg har haft mit landbrug. Og jeg ved, at et velfungerende erhvervsliv, det er forudsætningen for, at resten af kommunen kan fungere. Hvis vi skal have en fornuftig og velfungerende ældrepleje, skolesektor, børnehaver osv., så er erhvervslivet grundlaget for, at det kan lade sig gøre. Der ligger også sågar nogle skattekroner i det. Så du siger, at de der to ting, altså en god ældrepleje, gode skoler og gode børnepasningsordninger, der er det en forudsætning, at vi har et godt erhvervsliv? Jamen, der er simpelthen en synergieffekt imellem de to fløje, og erhvervslivet, det er simpelthen grundlaget for, at det kan fungere det hele. Lokale arbejdspladser, det er der jo heller ikke nogen, der kan være imod, at vi får nogle flere af dem. Så det er simpelthen der, du vil arbejde hen imod, at vi får de her to hinandens forudsætninger, hvis vi kan bruge det udtryk? Ja, lige præcis. Altså, og når erhvervslivet fungerer, så kommer de andre ting automatisk med. Og det handler jo selvfølgelig også om, at vi jo på den måde ikke får en økonomi, der er så stram, som vi måske har oplevet de sidste mange år. Og det mener du, at du kan være med til at gøre? Det mener jeg helt sikkert, at der kan jeg være med til at gøre en forskel, ja.